en demonstration af forsvarets nye køretøjer samt de køretøjer, som der står på museum rundt omkring i landet. Og venstre hånd med herude. Venstre hånd herude. Er det en pointer? Ja. Okay. Så senere på dagen, så vil der så være en skydedemonstration med også både de gamle og de nye køretøjer. Min opgave i dag, det er, at jeg skal skyde og sidde nede på skyttepladsen. Vi skyder ud på omkring de der 1500 meter, og vi med leopatoren, vi skulle meget gerne ramme med hver eneste skud. Hjælperens opgave det er selvfølgelig at lade kanonen og sørge for, at den er klar til skud. Lige så hurtigt, at jeg kan skyde i kanonen. Og så vil der så være en skydning med Forsvarets Museums kampvogne Leopard 1A5. Der vil være skydning med Censuren kampvogne, M41 kampvogne, og Motorskydning og M109 vil skyde.